God aften. Hvad må det her? Kan du se det? Det er ikke så let at se. Så man kunne måske kalde det et banalt juletræ. Men det er nu ikke helt rigtigt, for der hvor det kommer fra, fejrer man slet ikke jul. Men det vil Inga Wulf fortælle os lidt om. Ja, det er jo altså ikke noget juletræ. For de folk, vi er hos i aften, det er folk i det sydlige Filippinerne, de hedder Jakanerne, og de er muhammedanere, så de fejrer slet ikke jul. Den fest, de fejrer her, det er derimod profeten Muhammeds fødselsdag. Og det er en af årets allerstørste fester. Juletræet, som altså egentlig ikke er noget juletræ, det er lavet af en bananplante, hvor man har fjernet bladene, og i stedet har man stukket kokosblade ind. Og disse kokosblade er meget fint flettet. Jeg har her noget af juletræet. Det er kun tapstykkerne, der findes her. Hele juletræet ser ud, som man kan se det her. Man samles i moskeen, altså det sted, hvor gudstjenesten plejer at foregå. Hele menigheden samles om aftenen kort efter solnedgang. Og så begynder man at synge, mens man sidder omkring træet. Træet forestiller profetens eget træ. Og det, man synger, det er efter en bog, som hedder Maulud, ligesom festen for øvrigt hedder. I virkeligheden så indeholder den sange, som omhandler profeten Muhammeds liv. Men jakanerne, de lærer at læse den, men da den er skrevet på arabisk, så forstår de ikke et ord af, hvad det egentlig er, de læser. Og derfor har de fået en helt anden opfattelse af, hvad bogen indeholder. De siger nemlig, at dengang profeten blev født, så kom der repræsentanter for alverdens folkeslag, og de sang vuggeviser for profeten, og det er disse vuggeviser, man nu synger her i, under denne fest. Og det er for at berolige den nyfødte, for han græder så frygteligt. Og på et vist tidspunkt, det foregår hele aftenen, og på et vist tidspunkt hen ad morgenstunden, så må alle rejse sig op, og hver må tage fat i et af bladene. På det tidspunkt mener man, at nu græder profeten ganske særligt slemt. Og i en hel time omtrent, der står de op og synger. Så går man hjem ved solnedgang, men om eftermiddagen tager man fat igen for at komme hele bogen igennem, til man til sidst har sunget den afsluttende sang, som får profeten til at falde helt i søvn. Nu skal jeg huske, at se julekalender. Magnus glemmer at komme i dag, du. Hvorfor det, Jacob? Jo, fordi han havde så mægtigt travlt i går med at få sendt sine pakker. Jamen, det er da også på tide. Jo, men det er jo også på tide, at vi får hans ønskeseddel, og den har han lovet os i dag. Ikke? Det kan du gøre. Magnus! Magnus! Magnus, vi er kommet med vogn nummer 19. Hører du ikke, Magnus? Ja, men vi skal jo skynde os at komme videre, inden julen løber fra os, lille Magnus.
Nå, I to milemavns, hvad er dog det? Det er min ønskeseddel. I ting, ønsker du dig virkelig ikke mere? Nej, det har jeg aldrig. Der er jo kilometervis af ønsker. Åh, oh, du må have det godt, Magnus, for man har det godt, så længe der er noget, man ønsker sig. Skal I ikke læse den først, hva'? Nå, det er nu nødvendigt, Magnus. Ja, må vi ikke vente med at læse den, til vi kommer ned i lejeværelset, hva'? Ellers kommer vi jo aldrig videre. Det er godt. Er I klar til afgang, hva'? Må jeg fløjte? Vi må begynde på vores juleforberedelser. Ja. Javel, ja, jul er beredt. Nå, men så skal du bare se her, for her er Magnus Tagmuses ønskeseddel. Hvad ønsker han sig? Du kan selv læse. Nej, Ula, lad Bams Leis læse den. Han har sådan en smuk og malmkær stemme. Ja. Jeg henter ham. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Afsted. Nå ja, så gør herren også lidt nytte her til jul, ikke Ulla? Ved du hvad, Jacob, det der flink det er, Mikael, han glæder sig jo vældig meget til jul. Ja. Her har vi ham! Var der noget, I skulle have udtalt, oplæst? Ja, nu skal du høre. Vi vil gerne høre dig læse Magnus' ønskeseddel op for os. Ja vel, hvor er den? Den er her, nu skal du se. Nu ruller jeg den ud. Du får bremsende mig, hvad jeg står her, med der. Ups. Nej, lad mig dog se. Ting som jeg, det forstår jeg ikke. Ja, der må nogen, der vil lytte til mig. Mangler der ikke ønsker? Nå, er du helt militær forvirret? Der er en hel seddel fuld. Altså, mener du ikke, at der mangler ordet ønsker? K.K., det er ordet nøjagtigt. Jeg ønsker mig, lad mig nu se, jeg mig, åh, den lille tagfidus mus har glemt at skrive ønsker efter jeg. Skulle vi nu ikke høre Magnus' ønsker, før vi hører dine ønsker? Kan nu være stille bare et øjeblik. Gå videre, Bams Leise. Altså, jeg går videre. Ting, som jeg ønsker mig, er André. Hvad mener man det ting, som jeg ønsker mig, André? Hvem er André? Det kunne være æben. Han kunne godt ligne en, der hedder André. Det begynder med A, begge dele. Hvor er det noget forfærdeligt brøl. Der står jo andre. Det har vi meningen. Der står selvfølgelig ting, som jeg ønsker mig af andre. Og jeg går videre. Og ting, som jeg ønsker for mig selv. Samsø, Målbo, Tybo. Hvis jeg har forstået ret, er det en globus, han ønsker sig. Som jeg sagde før, inden jeg blev afbrudt. Ting, som jeg ønsker mig af andre, og ting, som jeg ønsker mig af mig selv. Samsø, Målbo, Tybo, Esrum, Havarti, Oste. Det var en ordentlig masse. Sig mig engang, Bamse Leise, er ønskesedlen ikke længere? Må jeg se. Tak for ædelig. Ja, resten må jeg jo ikke have lov til at læse nu. Du må godt sige det i dag, Bams. Ja, der står... Tak for ædelig jul. Du er sikker på, at der ikke står tier her? Nej, den var som en lang nok, som den var. Tak, Bamse Leis, fordi du læste så smukt. Og KK, vil du sørge for, at alle læser denne ønskeseddel og selv skriver en? Jeg må gøre opmærksom på, at jeg ikke ønsker mig ost til jul. Jamen, hvad ønsker du da så, KK? Er der nogen, der lytter, når jeg siger det? Jeg ønsker mig nemlig en globus, så jeg rigtig kan følge med i, hvor der er krig. Og vi to, lille Ulla, må også hellere skrive os nogle ønsker, ikke? Det glæder mig til. Hvornår skal de være færdige? Ja, de skal være færdige inden jul. Jo, Ulla, skulle vi ikke lige gå og tælle vognen og se, hvor mange vi skal hente, før det er juleaften? Næh, ved du hvad, kan du nu ikke huske det? Nej, lille Ulla, for det interesserer mig ikke. Nej, ved du nu hvad, Jacob?
Kolumbina! Pierre! Ja, ja. Hvad er der? Kom her. Læs her. Nu. Med det samme. Ja, vi kommer jo her. Altså, du er så grov. Det er muligt. Men det er en ordre at læse. Ja, ja, det jeg kan se er det. Ikke, hvad står der? Der står havart. Har du så forstået det? Ja, altså, jeg kan jo kun se, altså, at du holder ost, og at du ønsker dig ost til jul. Der, står det, der, det der. Har de virkelig snydt mig? Kruslam mellem ørerne, jeg har lært. At huske, jeg har lært at tale. Jeg sagde, jeg ønskede mig en globus. Åh, altså, det her, det er slet ikke til at holde ud at høre på. Altså, må vi gå nu, hva? I må gå. Nej, I bliver. Nu har jeg det. Altså, undskyld at sige det. Hvis du har det, behøver du ikke at ønske det, vel? Kom, Pjort, søde Pjort, vi går nu. Hurra! Men husk at skrive jeres ønskeseddel. Der er jeg ingen, der forstår mig. Men jeg forstår, jeg er en krudtkald for min hue. I min hue. Sagen er løst. Det er jo musens ønskeseddel. Jeg har jo ikke fået skrevet min egen endnu. Får jeg mon tid til det? Jeg har så mange ønsker, de samme som i fjor. Måske kan alting byttes, du vækker din gamle mor. Halløj, I to! Jeg hører, I har ønsker. Lov, vær venlig at skrive en ønskeseddel. En ønskeseddel? Ah, jeg skal skrive, hvad jeg ønsker mig. Ja, hvad ønsker du dig? En cirkusbillet. Godt, og hvad ønsker du dig? Og det samme! Det går ikke! I må have jeres billet hver især! Ifølge regulativerne skal være sin plads og sin billet! Det gør heller ikke noget! Nej, altså bare det ved siden af hinanden! Det er forstået! Men I må alligevel skrive hver jeres ønskeseddel! Er det klart? Godt! Nå, Jakob og Ola! Så er der togovergang, sæd op! Hvor mange vogne har vi så? Du kan lukke op for fjernsynet og se, hvad Magnus siger, når vi møder ham ude på taget, ikke? Op med døren! De med døren! Hvad talte de så om dernede i dag, hva'? Om ønsker. Ja, og om juleforberedelser. Vi har alle sammen dernede læst din ønskeseddel. Synes ikke, at den var god, hva'? Den var i hvert tilfælde langt, lille Magnus. Hør, Magnus, vil du med ud og skaffe den nye vogn? Nej, halløj, Ola, det stod ikke på hans ønskeseddel. Nå, det er nok lige meget for ved, hvad jeg godt siger. Jeg tør slet ikke, nej. Men man ved jo aldrig, hvor I kører hen, nej. Nej, men vi kommer tilbage hver gang. Sig mig engang, hvad er du egentlig? Mav eller nus? Det var da et mærkeligt spørgsmål. Nå, men det kommer sikkert igen i morgen med et bedre spørgsmål og en ny vogn. Hiv det, der er 5 dage endnu. Klap for i dag.